Halløj, det er Rune her, og i dag har vi, hvad dato har vi i dag? Lad mig lige prøve at se, hvad dato vi har i dag. I dag har vi den 2. august år 2012. Sommeren er ved at være forbi nu, og i aften tror jeg nærmest, at det er fuldmåne, og ja, jeg vil bare lige lave en lille video her, og jeg ved sådan set ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Det er en meget behagelig aften i aften. Det er ret varmt i aften, og vi har lidt sommer. Sommeren i år har vist været en blandet fornøjelse. Den har ikke været helt dårlig, vil jeg sige, men heller ikke helt god, men i den bedre ende nok, trods alt, ikke? Men altså, det var Runes lille video her, torsdag den 2. august år 2012. Tak skal I have.